sammen med sammen til søs. Karin Strandholm styrer løjerne, når det første Dansk Top Cruise går i luften. Og et veloplagt publikum. Gæsser, gæsser, de ting, der skal ske, vil ske. Der vil være gamle kendinge og nye sange. Nadia Campeotto og Anne-Mette Rix sammen med Claus og Servants, som det musikalske bolværk, stævner ud med kurs mod Oslo. Dansk Top Cruise, se med på DK4. Say